Jeg vil her bevise, at vinkelsummen i en vilkårlig trekant er 180 grader. Den måde jeg vil gøre det på, er ved at jeg har tegnet en vilkårlig trekant, og så har jeg lavet vinkel eller siderne fortsat heroppe, og så har jeg tegnet en linje heroppe, og det er meget vigtigt, at den er parallel med grundlinjen her, fordi ellers holder argumenterne altså ikke. Jeg kalder den her linje eller vinkel for A, B, og den her for C. Sådan her og sådan her. Det man så kan gøre, det er, at man kan sige, at B, fordi at den her linje er parallel med den her, så kan man altså parallelt forskyde B herop, som om man rykker B hele vejen herop. Og så kan man altså sige, at den her vinkel må være det samme som B. Samme kan man gøre med A herover, og sige, at det må så være det samme som A. Så mangler vi bare C, og som jeg beviste lige før, så var topvinkler jo altid det samme. Det vil altså sige, fordi at C har en topvinkel her, så ved jeg, at det vil være det samme heroppe. Og når man så har en lige linje, så ved vi jo, at det altid er 180 grader. Og det vil altså sige, at A, B og C er lige med 180 grader. Og det var det, vi prøvede at bevise. Så var det ikke heldigt.